Skal være tæt tilbage i 5M. Jamen, jeg ved ikke, om jeg skal ind på ny RP-server så, fordi den gamle RP-server, jeg var på, det var sådan en, hvor du ikke måtte lave karakterer særlig tit, jo. Af hvad jeg lige kunne forstå. Det var, var det ikke No Life, jeg spillede på? Nu er vi nødt til at finde ud af sammen. Hvad er planen? Starter man bare ud med en karakter? Nej, man skal lige op en først, kan man ikke? Så det er, om man er man eller woman. Hold lige spille i den mørke skov. Godt. Vi skal finde ud af, hvad vi skal være til. Kevin Knæskal. nej, han var først ikke fjernes. Hvorfor lige Odessa? Det er fordi, de har lukket mig derind. Ved Pernis. Kevin Knæskal, vil det ikke være fucking 100? Er ikke det, du skal hedde? Eller Bend Over. True. Hedder Kevin Knæskal. Nationalitet? Nej, det skal nok være rigtig efter nogen. Skal det ikke det? Noget med, de er sådan lidt mere større server. Men dem kan jeg ikke komme ind. Jeg må ikke komme ind på Dennis RP, jo. Så er det allerede træls derfra, jo. Knæskal. Okay, det tager vi. Tuvor. Du ved ikke, hvor gør du efter en hurtig samtale? 100. Nu prøver vi lige her. Hvad siger nationalitet? Man kan godt være sådan lidt sådan spansk. Spansk. Det kan man godt være. Spansk. Hvornår har han fødselsdag? 28. august 1992. Ja. Han er sådan en ung baryl fra Spanien. Vel lejlighed. Integrity Way. Tinsel Towers. Tinsel Towers. Fuck, han ser coveren ud, ham der. Ej, han skal være lidt, Men hvordan var det med PD? Er det her det sådan en PD, eller hvad sådan en, der er forudbestemt? Eller hvordan var det? Chat, jeg skal sgu da være sådan et chilleren weed hoved, skal jeg ikke det? Fuck, han ligner ned en tyk på tanken. Kan jeg få sådan et boogt hoved? Fuck, han ligner pis. What in the black, man? Jo, pæn arm. Kan man ikke give ham hår på hovedet? Ja, gulvarm. Kan man ikke få Birkenstock? Hvad er det for nogle nissesko? Jeg vil have gulvvarme, mand. Og hurtigt knipper skoene. Dem har vi på. Helt sikkert. Get it twisted. Så er der fandme... der er plads til pulver. Næse højde. Øjenbryn højde. Han har ikke nogen øjenbryn. Hæbebredde. Fuck, han ser stående ud nu, mand. Dude. jeg er lige røget en fed, bro. god chilleren på der. Nice. Accessories. Maske. Sådan. Kender du Mr. Jakob? Mr. Jakob? Jeg kender Mr. Jakob. Din er kraftig, når der er blevet reddet af... Jesse, we need to cook. Briller. Gør den i et øring. Sådan der. Ur. Vel bil. Skal jeg ikke... Skal vi cook noget crystal meth? Til min bilen kan afhentes i centerplads. Hvor chilleren bare bo i en autocamper. Lad ejlighed. Hvordan er det? RP, det skulle være heroppe, ikke? Hvorfor har jeg så stort en map nede i hjørnet? Jeg tror, at min stemme, den skal være lidt ryger. Altså, jeg har haft gode koger på, ikke? Skal være helt baske, ikke? Skal være fynbo. Altså, jeg er sådan... Jeg elsker pot, du ved. Ryn fed en gang med mig, ikke? Total god musiksmag der. Nå, det med lejlighed der. Kan man se videoer her? Dem kommer til at blive ristet som din karakter, hvis du skal have den hæs. Ej, det behøver ikke at være så hæs der. Det skal bare have bare gode koger på, ikke? Jo, lige når jeg snakker nu i hvert fald. Snak som en dem fra rockeren. det er totalt... det er ikke så tit, jeg ryger mere, mand. Centerpladsen. Hvor er centerpladsen henne? Politimand, jeg bliver for LSD-flip med alt det lys lige i hovedet, mand. Undskyld, sig mig lige en gang. Render du rundt og laver indbrud her i området? Nej, min sødmand. Jeg bor i lejligheden deroppe. Så du bor i lejligheden derinde, eller hvad? Ja, jeg bor, ja. Du ligner bare sådan en total kriminel lige nu, du render rundt med den hue der på, og sådan noget, render rundt og løber rundt i buskabet. Det synes jeg faktisk er meget, totalt meget stereotypisk anlagt sagt, det der. Ja, det er det sådan set skide på, om det er totalt stereotypisk. Nogle gange så er stereotyper faktisk korrekte, hvis du ikke ved det. Ja, men jeg ved godt, det er lidt point med stereotyper og sådan noget der. De passer nogle gange og sådan noget, men nej, jeg skulle bare hen og finde min pick og RV-truck og sådan noget. Skal du finde en truck? Jeg har en RV, sådan en, man kan køre på ferie med, du ved, med familien og sådan noget. Jeg har ikke familie, jeg er ikke far overhovedet, det håber jeg ikke, men ja. Det du står og siger til mig, at du ved slet ikke, hvor din bil teknisk set holder henne. Jeg har GPS på telefonen og sådan noget der, du ved, altså, det er fandme, ja. Så den skal jeg bare følge og sådan noget der, men jeg blev ligesom stoppet af flink politimand dig der, så det jeg skal lige... Nå, jeg passer jo bare mit arbejde. Ja, det er selvfølgelig totalt fint og sådan noget der. Ja. Jamen, så må du heller lykke med at finde din autocamper, eller hvad fanden der du skal lede efter. Jo, tak, så jeg tror bare, jeg løber hen på gåben, ja. Hallo, jeg skal lade dig til at flytte din bil, så jeg kan komme ind i min politibil igen. Det er ikke mig, der holder lortested. Hvor er der parkeringsmasser lige derovre, mand? Ja, for jeg faktisk også være enig med ham der. Det er totalt, det kan godt være, du har blink på, men det er jo totalt meget dårlig parkeringsmag. Ja, det er totalt dårlig parkeringsmag. Da så flytter han endelig sit grimme lort, så kan jeg komme videre på arbejde. Ha' det godt. Jamen, jeg skal faktisk hen til en garage, hvis du lige kan give mig lift. Ja, tak. Fuck, det er da brændt en server her, det mener jeg. Og hvad for en garage skal du så? Jamen, det er jeg lige skal finde ud af. Jeg har faktisk ikke lige totalt meget styr på det og sådan noget der. Jeg skal lige finde min coordinates på min telefon og sådan noget. Chat, hvor ved du, hvor garagen er? Er det bare hvilken som helst garage? Hvordan ved du? Hvad fanden, mand? Går du rundt uden for frem der? Jeg gør alt det godt. Hvor skal vi hen? Jeg skal lige finde ud af, hvad for en garage det er. Hvad fanden laver landbetjenten inde i byen, mand? Det er sgu da et totalt dårligt bysmag. Jeg skal i dag ind med videre.
Det er fandme også fint og sådan noget. Er det midtbyens parkeringsplads? Jeg skal lige Vi skal lige Hvad fanden vi falder i suppen med min computer? Ja. Det er lige derovre. Jesse, we need to cook. Altså, hvor meget kan man i RP? Kan man godt sætte den op, så man begynder at cook meth i den og sådan noget? Jesse! Hvad fanden, mand? Hvad så, mand? Får du lige en fed pind? Ej, det er ikke en fed endnu. Endnu? Jeg har købt til at have en fed på mig. Ja, okay, mand. Det er bare... kender du nogen, der sælger? Jeg kunne fandme godt lige bruge en klump eller sådan noget. Du kan købe dem ned ved stranden. Ned ved stranden? Ned ved... Ja, jeg føler, der er meget lang kyststrand. Hvor tænker du hen mere præcist? Hvis det er, så kan jeg smide en GPS til dig. Jeg kan også smide den på ham. Jeg ved også, hvor det er hen. Ja, du ved også godt, hvor man... Kvinden, flyt dig, eller du får slag. Røgføren er ellers for slæsk, mand. Din... Hvad fanden laver ham der på min lange scooter? Ja, han skal ikke ridse min bil en gang til, så meget kan jeg sige. Så hvad f*** det her? Det er som en blanding af mine og bagne for rockerne. Jamen, det ved jeg godt. Altså, jeg er lige glad. Nogle gange går jeg i selvforsvarsmode. Hvis folk de kommer ned der. Hvad fanden laver du på den scooter, mand? Ja, den er ligesom den måde, jeg transporterer mig selv rundt på. Ej, der er civilpanser. Er det sø... Når du er lige... Hej! Den har jeg da fået tilkendt ned fra hjælpemiddelcentralen dernede, fordi jeg har fået min førtidspension her for noget tid siden. den er fandme fed, mand, men du føler kølet, at du kører lidt rundt i cirkel. Ja, den er lidt for stor til mig, så er der også plads til, at jeg kan tage 100 kilo på. Ja, for fanden, mand, der er fandme ligesom dengang en små købte bukser til en, der er fandme plads til at vokse i den, mand. Ja, det er fandme smart, mand, det er fandme langtids fremtidssikret og sådan noget der. Vil du prøve den, eller hvad? Og jeg kunne fandme godt lige lave en cirkel i den, det er helt sikkert. Det er fandme fint. Hvad fanden, mand? Man kører over kantstenene med den, så går den sgu i stykker. Øj! Og er det røg, vi skal lave to sekunder? Hold kæft, mand, der er sgu da speedometer. For sag. Så du har lige stjålet scooteren, har vi fået ved. Du skal lige stige af. Nej. Jo, du skal. Det var ham, den flinke mand der med papir og sølvpapir, satte den foran jer. Ja, men han har sgu lige sagt, at du har stjålet den, ikke også, du? Nej, han spurgte, om jeg lige må... Han spurgte ikke om lov eller noget som helst. Han spurgte, om jeg må prøve den, for helvede. Ham må vi heller lige tage med ind til siden, så. Nej, jeg må godt låne den. Nå, okay. Ja, jeg spørger dig, om han tog pis på dig, eller hvad? Nå, ja, ham der, han tog pis på mig, ja, så han spurgte, om jeg har lyst til... Jeg sagde bare, fed scooter, så var han sådan lidt, vil du prøve scooter? Så tog jeg op på den, og så kørte lige rundt der lige her foran. Og ramte en politibil. Ja, men det er jo... Jeg har jo ikke i nakken, vel? Jeg kørte sgu lige lavet lige en cirkel der midt på vejen. Det er fint, vi bliver nødt til at ramme en politibil, det er min hverdag, på grund af, at politiet aldrig kan finde noget opførsel ordentligt mod mig, eller tale pænt til mig, så får de bare igen. Det er fandme noget af en melding, får du aldrig problemer med sådan noget, eller hvad? Jeg stak ikke fremme i går, så... Jeg er ikke blevet stoppet nu. Så jo, til tider kan jeg få problemer med dem, men jeg holder mig også sådan... Jeg prøver helst at lade være med at lave alt for meget, men det er lidt svært nogle gange. Det er fandme ikke svært at være i politiets sidelys, men de ligner fandme ikke nogen, der vidste, hvem du var. Hvad fanden, mand, der kommer en hvid månebil? Den er fandme topklasse, den der, mand. Fandme en stilet månebil, det der, mand. Hold kæft, en fed coupé. Når man skal vi ned til stranden der, så var det hernede. Hvad er det der for nogle cirkler? Det er sgu da totalt i orden RP, det her, mand. Det er bandezoner. Monka. Hvad sker der, hvis man går ned og fronter nogle bandemedlemmer? Der er fandme ikke bakke i den her. Jo, der er der fandme. Jeg lover på alt, der har lige været grønt. For helvede. Tænker du, får en trykker, der rykker? Her grøn. Mr. Green. Hvad? Hvad fanden laver du med den autocamper? Er du for rummen der, eller hvad? Nej, det er fandme fordi, der lige... jeg fik lige en... jeg kan faktisk ikke forklare det. Jeg har rimelig godt påvirket lige nu, så kan... Jeg ved faktisk ikke helt, hvad der skete. Har du påvirket? Ja, jeg skal have en joint. Har du nogen? Jeg har lige to styks. Vi kan lige dele en, hvis der er. Så lad os da lige gå over til stripperen over. Ja, lad os det, mand. Hvordan er det, man tager med sin inventory? Siger du aldrig nej til en piv? Nej, det er det, mand. Fucker der nu. Hvad fanden, det skulle derhen, der er god gamle. Goddag. Hernede. Ej, jeg har ikke bestilt noget taxa her. Så ved jeg sgu lige, hvem det var. Har du bestilt taxa nu? Nej, jeg har fandme ikke bestilt nogen taxa, nej. Det kan ikke være mig, men det er fandme tydeligt på dagen, man tager på stripklub lige, hvad jeg lige synes at sige. Ja, det tænkte jeg nemlig om, at der var sgu en, der ringede hernede. Sagde, de skulle bruge Lillians taxaservice hernede. Nu holder jeg bare over og kigger, hvis det er bare. Lillian, hvad er det, vi skal til at suge lidt piver, hvis der er jo? Skal jeg sutte den tisk, mig? Nej, jeg mener, vi skal til at suge noget joint og sådan noget, hvis der er jo. Du lever, jeg tror jeg faktisk, jeg har en ekstra år i. Knaller den dommer lige ved at sige. Røg maskineri, der kigger lige en gang. Ja, det kan vi da godt tage. Hej, den... Jeg har jo ikke røget det der flatbakken der i mange år. Ved du hvad, Lillian, det finder vi nok ude i. Nu skal der passe, ja. Hej, du er en til mig, så lige pludselig bare kommer landen op fra himlen af. Jamen, den har jeg lige her i lommen. Det smager da fint, det der. Det smager en bitter grænt. Den ligger lige der. Ah, det er lækkert. Jeg har lige så en gang. Bum, bum, bum. Hvad
tak for det. Jeg går over og holder. Skal du... Nå, du kan lige sige, I kan bare ringe, hvis der er. Ja, og hvad er I ordentligt? Ja, hun er. Ja, det er pænt, du. Jeg kan godt se, hvis du trænger til en hurtig skralder, så nu så Lilian, der hun er klar på den. Åh, det er fandme... Jeg kan i hvert fald godt mærke, at jeg lige skal være 2-3 joints ind og et par øl for det tiltagende til mig, men det lyder fandme 100. Er der god pris, eller hvad? Jeg tror sgu, at det er bare det der med, at hun har fået den joint, der hun er godt sgu, hun er klar på at tage den i munden en af den, hvis der. Det er fandme også... Jeg er fandme nogle dage siden, jeg havde lige været hjemme og lige taget en skylder, så det... Men jeg ved sgu ikke, om det gør noget. Og det kan hun da fikse. Lilian! Lilian! Lilian, han har ikke været i bar. Lilian, jeg siger til ham, at han siger til mig, at han ikke har været i bager, så nu kan du ikke lige sørge for lige at få gjort ham ren eller et eller andet. Kan jeg skylde dig? Ja, på god gammeldags manier eller et eller andet. Det kunne fandme være 100, ja. Jo, så skal vi lige have dig med over i vaskhallen derovre. Ja. Jeg plejer at tage Iwert med over, når han har været ude i stallen for længe. Jamen, det er kraftigt med gamle griser, jeg ved hvad. Så kan jeg da lige tage over i vaskhallen, når han lige får den døgn, hvis der måske. Jeg er helt sikker, man skal ikke bare tage min truck derovre, så kører vi følge sig. Jo, kom du bare. Fuck Kasper Skaber, mand. Jeg synes også, det er lidt bekendt. Det var sgu da lige i nærheden, mand. Det er fandme nogle gode junger, du har. Så er vi klar det her. Jeg finder lige Swampy ham. Tag Swampy ud af bagrummet. Satan, jeg hørte, der var noget med en, der skulle have vasket en tissemand herovre. Ja, det er bare all-around vask. En all-around vask. Det er sgu noget med nogle tissemand, der gør. Nå, kan man være en del af sådan en? Jeg synes også, jeg vil være lidt beskidt dernede. Det ved jeg, at du betaler ham derovre med hattie derovre. Det var bare ham rockeren, der sagde det til mig. Nå, men det er sådan noget svagt. Var han rocker? Der kommer nogen her. Ja, ham derovre. Ham på motorcyklen. Ja, du. Han var sgu da ret chilleren af en rocker hver, mand. Nå, jeg er sgu da ikke rocker. Ja, mand. Du er sgu da, er du rocker? Nej, jeg er kraftig, men hun ringer. Du kører bare på sådan en stor kværn. Ja, dog, katte. Dag. Nå. Hils katte, hils katte. Og Lilian, det er Lilian, der ser dag. Tror jeg sgu ikke, han gør. Det er længe siden, jeg snakker med Kev. Nå, der er noget vildt noget. Jamen, hvad fanden laver du her? Jamen, jeg står under mig lidt over, jeg skal tage et slag til skak på dine shorts der engang. Ja, det er fandme, de er knaldfede, mand. Jeg er da helt enig. Så lige, ja, men det er jo godt vejr udenfor, så man skal huske at have shorts på. Det ser lidt for varmt ud, de jeans der. Ja, men det er det kraftedeme også, mand. Jeg må jo ligesom, skal jo se fin ud. Så er sammen med Lilian, jo. Der var her kraftedeme kat, far, der. Goddag, Katty. Det var længe siden. Er det ham rockeren, der er ham bag dig? Nej, det er ham socialrådgiveren der. Hvis han ser, at jeg går, så mister jeg førtiden. Nå. Er du socialrådgiver? Her, der bliver vasket en tissemand. Hvad siger du? Nej. Er du socialrådgiver? Jeg er førtidspensionist. Jeg giver ham lige en hånd. Nej, det er jeg ikke. Nej, hvad? Ja, det vil jeg da godt lige se, hvis det er. Jeg forstår ikke helt, hvordan det er, at der er blevet snakket så meget hurtigt rundt, at der er blevet vasket tissemand her omkring. Vi skulle bare... Men vi venter på det. Det er 3 dage siden, jeg har fået et bad, og det var bare det, jeg var egentlig op og godt vil lige have løst forklaringen på. Det er sgu da det, vi andre godt kan lukke for, satan! Jamen det, jeg ved sgu godt, mand, men det er sgu da fordi, jeg lige har været ude på lige ude på marken med trucken der. Jeg skal bruge den der til, Katty. Åh, jamen det er der bare en folder ned fra EMP, ned fra EMP-foreningen dernede. LFP-foreningens nyhedsfolder. Jo, den er rigtig fin noget, du sender der til mig en gang. Åh, men jeg skal ikke holde på det der pikmaske. Er det din ekskæreste, hende der på billedet der, Katty? Er det en kone, eller hvad, på billedet? Nå. Der er en, der har knaldt en gang. Kan hun ikke lade mig være i fred mere? Simpelthen da. Du er fandme... Jeg skal lige hurtigt op på... Du kunne fandme ikke finde ud af at sidde på den der. Der skal du prøve at have den der svanvask der. Du skal ikke sige det til nogen, jeg er faktisk ikke handicappet. Jeg kan godt tænke mig en vask, ja. Så kom du med her. Ja, det er rigtig fint, det der. Så skal du bare se her. Så vil jeg løfte dig lidt dernede. Har vi rettet lige rengjort, Pitty? Det er fandme godt, det der. Det er rigtig godt, det der. Så får du lige at løfte den væk dernede fra. Ja, det er fandme, det er begyndt at hoppe sig op, mand, og efter så mange dage. Hold da op, der er mig derinde der. Jamen det er også, jeg gemmer på det også. Der er nogle gange, hvor jeg lige går i bad, og så pakker den lige ind i plastikpose, bare lige for at gemme på det. Må jeg spørge, har du kommet til at putte den også, der har sendt i det med? Jeg snakker meget, når jeg er ude, og står også, og ikke så meget tøj på, så det kan godt være, der falder lidt ned en gang imellem. Så den fint ud. Ej, det er fint, den er måske stadig lidt røg og sådan noget der. Den har jo været udsat for en del dernede, kunne jeg se. Den stakkel lidt løst dernede. Det er fint nok, så længe det er bare lidt frisk luft, og så skal der løbes væk, jo. Det har fået at vide det gamle derhjemme. Jeg er lige ved at se, at du skal tage på en eller anden form for noget penicillinkur eller noget. Efter alle de røde prikker, du har dernede, og søger dernede og sådan noget. Godt være, lige skulle en tur forbi apoteket og lige skaffe lidt apoteksagtigt receptmæssigt og sådan noget der. Jeg er jo et læge. Jeg er sgu et læge, men det ligner et bedre noget med noget. Et eller andet, der skal være der.
det der er du med. Jeg siger tak for skrubningen. Det var fandme 100, det var fandme rart. Ja, der skal du bare sige til en anden gang og sådan noget, det her. Det var godt, det var godt. En hånd for en hund, jo. En hånd for en hund? Jamen, jeg kan jo ikke rykke i det her røgpit der. Det er jo helt ret livet. Ej, det jeg er faktisk ikke... Jeg er meget svært ved at, sådan, at føle smerte og sådan noget, så det er faktisk ikke så slemt. Ej, det må vi tage en anden dags tid. Gik det godt derinde, eller hvad? Det var fandme 100, mand. Jeg er fandme lige så ren som en baby ud af en opvaskemaskine. Hvad for noget, Kenny? Jamen, man kan da se, I til den. Det er skuffelse. Ja, det er fandme... Det var hele armen, mand. Eller hele hånden, eller ja. Altså, det var kun hånden, du ved, men... Altså, men ja, hun gav den hele armen, men det var kun hånden nu. Ja, du forstår, hvad jeg mener. Ja, du er godt på vej. Ja, præcis, mand. Lilian, hun fejler aldrig godt.